Ventiljustering. Du har en skruetrækker til at afmontere luftfilteret. Du har et sving med tilhørende top til at afmontere ventildækslet. Du har en fatningsskruetrækker til at tage skiver op med. Du har en kortforlænger med tilhørende top og et T-stykke til at tørne motoren. Du har et T-stykke og en top til at justere ventilerne. Og så har du et sæt søgerblade. Du starter med at køre motoren driftvarm. Motoren er driftvarm, når den når 80 grader. Det første, du skal have afmonteret, er luftfilteret. Husk slangerne til PCV-systemet. Dernæst afmonterer du tændrørsledningerne. Bemærk rækkefølgen. Så skal du have 4 skruer af ventildækslet. Husk skiven. Under ventildæksel har du ventilerne. Du drejer motoren rundt, så den vipper på cylinder nummer 1. Så kan du justere cylinder nummer 4. Stik søgerbladet ind imellem vippearmen og ventilen. Hvis den er for løs eller for stram, skal den justeres med det tilhørende T-stykke med toppen, der passer til ventiljusteringen. Den skal gå lidt sej. Du drejer videre, så den vipper på cylinder nummer 2, så kan du justere cylinder nummer 3. Du kontrollerer spillerummet, og hvis ventilspillerummet er korrekt, kan du gå videre til cylinder nummer 4. Nu vipper cylinder 4, så kan du justere cylinder nummer 1. Du drejer videre, så den vipper på cylinder nummer 3, og så kan du slutte af med at justere cylinder nummer 2. Nu har du justeret alle 8 ventiler. Du monterer ventildækslet igen. Husk ny pakning. Monter tændrørsledninger og monter luftfilteret. Kig efter, at det hele sidder korrekt. Så kan du starte motoren op og se, om ventildækslet er tæt.